Halløj, bloggen. Så sidder jeg her sammen med selveste sangerinde Julie Bertelsen. Yes. Og vi sidder jo her faktisk også skal tage et emne op, som man kan rundt og sige, det er en legende. Ja. Vi var jo desværre ude for et stort tab her i søndags i går, hvor at Kim Larsen han døde. Ja. Han blev, var det 72 år? Ja. Og man kan rundt og sige, det her musik, som han har produceret igennem hele hans lange karriere, det har betydet rigtig meget for folk ude i kærlige Danmark. Ja. Og jeg vil også tro, det har betydet rigtig meget for dig, Julie. Det har det, og jeg har virkelig sådan, altså jeg blev så ked af det. Mm-hmm. Jeg har så mange sjove ting med, altså min første LP i Tidernes Morgen, efter jeg havde haft Bamses Billedbog. Ja. Det var faktisk Forklædt som voksen. Jeg glemmer den aldrig, fordi det der cover var så specielt. Altså jeg var meget, meget betaget af den her hund, der havde hat og voksentøj på, eller sådan, hvad han har, sådan morgenkåbe ting eller noget, ikke? Mm-hmm. Men har så haft, hvad skal man sige, flere oplevelser også, hvor at, vi var i Godt Håb-hallen i Nuuk i, altså, delt med mange år siden, hvor Kim Larsen var oppe at spille. No. Og han så havde lavet den her sang, tror jeg faktisk, til lejligheden til det album, fordi hvorfor skulle han ellers lave en sang, der hedder Så vender vi kajakken? Nej. Kan du huske den? Ja, jeg kan godt huske den, ja. Jamen, jeg har sådan for sjov svaret lidt til folk, når de spurgte med yndlingssang, at det var den, selvom det måske ikke lige er, men det er bare fordi, det betyder noget for mig. Jeg var barn, jeg hørte den live i Godt Håb-hallen i Nuuk. Okay. I Tidernes Morgen i 1900 Hvidkål. Ja. Men det var også bare sjov. Altså, jeg tænkte, at jeg lavede sådan en sang, der ligesom passede til det, ikke? Ja. Og så en gang på tur. Mm. Så skulle vi spille lige efter hinanden til en eller anden festival, og vi havde fået sådan et backstage-rum lige ved siden af hinanden. Og jeg var lige kommet frem og kæk og ung, som jeg var, ikke? Så skrev jeg, jeg havde sådan nogle autografkort, der var rigtig flotte. Ja. Så skrev jeg et autograf til ham og sagde, hey Kim, god tur, vi ses jo nok derude, og du skal da have min autograf. Ja, det var nok ikke vant til, han vant til det omvendt jo. Så skrev jeg ligesom en lille krusedul, og så satte vi den ind på hans bord, du ved, der lige foran i rummet ved siden af, fordi vi vidste, de kom senere. Ja, fedt. Ja, det var lidt sjovt, ikke? Ja, det var lidt skægt. Ja. Og så min yndlingssang faktisk, den seneste single, tror jeg, der var i radioen, der hedder Nostalgi, den er ikke ret mange, der kender. Nej, det er... Underlig sang. Okay. Underlig sang, ja. Jeg vil sige, jeg håber, at han kan se der, hvor han er, hvor meget han har betydet for folk. Her den anden dag, der havde min søn første skoledag i en ny skole. Ja. Og de startede med morgensang. Og så talte de jo så om, at Kim Larsen var gået bort. Og der var nogle af børnene, der vidste. De havde talt om det med deres forældre. Og så sagde læreren, så nu tager vi vores sangbog, og min søn Kasper havde lige fået den, og slog op på den her side. Så tog de en storskærm med YouTube og fandt Forklædt som voksen, coveret frem og spillede Jutlandia, så ungerne kunne synge med på den. Ja. Så havde de tre Kim Larsen sange i den her sangbog, og ungerne scrollede med, altså 0. klasse. Ja, han har formået at ramme, altså vores alder selvfølgelig også, det er jo klart, ikke? Men også de helt unge. Altså nu har jeg to børn de er så 16 og 18 nu, de er jo lidt store jo, men de ved også, hvem han er, og de skrev med det samme til mig, nu er han død i dag, og sådan nogle ting, og jeg tænker, det var lidt vildt, fordi det er jo ikke, altså, det er jo ikke sådan noget musik, som de normalt vil høre, men han alligevel, så rammer han folk, og de kan faktisk også finde på at spille nogle med ham en gang imellem. Præcis, og han, altså Kim Larsen, viste sin bredde med sin musik der til Skanderborg Festival, hvor der stod hvad, fire generationer og skrålede med på alle sange. Ja, og det er jo helt vildt jo. Og han kunne virkelig trække mange folk til hans koncerter. Jeg prøvede at synge med min søn der, men jeg måtte stoppe flere gange, fordi jeg fik sådan store våde øjne. Nå, jeg stopper bare, jeg kan ikke synge med. Jeg blev så rørt altså. Altså jeg kan vende rundt og sige, fra 1988 til 1999, der var jeg også DJ'er, tog rundt på forskellige diskoteker og spillede også. Og jeg må jo indrømme, altså uanset hvornår jeg spillede, og det var jo trods alt hver uge, jeg udspillede, der var næsten altid nogen, der kom og spurgte til Kim Larsen. Yeah. Så de siger jo lidt om, at han er gået ind i mange folks hjerter. Det er han virkelig, og det var godt nok tidligt, han skulle afsted, men jeg synes, det er dejligt, at vi lige er hans minde her. Det synes jeg også. Og deler minder, ja. Jeg må jo desværre tilstå, at jeg har jo ikke nået at møde ham nogensinde. Det er jeg selvfølgelig lidt ked af, men det har jeg ikke. Men jeg har da selvfølgelig hørt meget af hans musik jo, også i radio og så videre, og på grund af autistjokke folk, de kommer og ønsker hans numre og så videre, ikke? Ja. Så på en eller anden måde, så har man jo et forhold til
til manden på en eller anden plan. Fuldstændig. Og så ja. Havde han bare, han havde mange fede udtalelser, også mange gode meninger. Han var sådan en, der sagde, Han sagde, hvad han tænkte. Ja, ja, og ja. Det var så befriende, og han røg på scenen, og han bandede og svoglede, og altså, han var virkelig bare sig selv fra start til slut. Men var det ikke også noget med, at nogle gange så insisterede han jo også på, at for eksempel hvis han skulle i tv, så måtte han, så skulle han altså ryge, altså han ikke er på tv, ikke? Ja, han spillede ikke de steder, hvor han ikke måtte ryge på scenen, så kunne de rende og hoppe. Altså, det var fedt. Det er så fedt. Ja, ja. Åh, oh, han kunne bare godt, altså, og han måtte gerne, og det, åh, oh, jeg elsker det. Men det var nok også, fordi han var så stor, som han var, så fik han lov, fordi ellers så ville det nok ikke gå. Ja. Så, nej, men vi kan jo i hvert fald være glade for, at, ja, han har jo også lavet film jo, han 4 film, han var med i hvert fald. Mm. Så vi kan jo være glade for, at han stadigvæk lever videre på den måde igennem film og musik. Og ja, det vil fortsætte i evighed. Fuldstændig. Yes. Så. Nu har vi i hvert fald fået en lille snak om Kim Larsen. Yes.